Jeg sidder nogle gange og ser God Aften Danmark for at få inspiration. Og for ikke så længe siden, der sad jeg og så, at der var en dame inden for Lolland. Hun var inde og fortælle om det der med at have haft flere forskellige partnere. Hun havde fået 8 børn med 3 forskellige mænd. Det har jeg skrevet en sang om. Folk de snakker i vores sogn. De sagde, at fælles jytte er med rogn. Jeg skal lige lov for, så når det skaber en del panik, siger vi godt vist, at jytte kunne lide PR. Torben Trals, han ringede, om jeg havde hørt det, om vi lige kunne snakke. Han var sådan lidt i tvivl, om han er nogen at slå den i bak. Han sagde, hvad nu hvis det er med? Hvad nu hvis det er? Hvad hvis det får en af os? Hvad vil min kone sige? Vil hun gik med en los? At kan jeg overskue, hvis vi skal til at slås? Vi har lige fået bestilt en rejse til Rhodes. 9 måneder gik. Det var sådan just, fordi der blev mindre panik. Alle folk de snakker om, kan vide hvem der er for, og er tændt med missil. Det finder vi forhåbentlig aldrig nogensinde rigtig uvor. Det løb som en brand. Den morgytte fik en velskabt dreng. Han havde lidt en stor nias, og hans hår var gul som pis. Og vi tændte alle sammen det samme. Jamen så kan jeg kun være nis. Vi sagde nis, nis, så du på at spænd. Nis, det er farligt at lege med sit piece of mind. Det er simpelthen så godt skrevet, det tager vi lige igen. Så kan I også synge med den her gang, Vejle. Er I klar? Vi sagde nis, nis, så du på at spænd. Nis, det er farligt at lege med sit piece of mind. Hvad hvis det får en af os? Hvad vil min kone sige? Vil hun gik med en los? Kan jeg overskue, hvis vi skal til at slås? Vi har lige fået bestilt en rejse til Rhodes. Vi har lige fået bestilt en rejse til Rhodes. Vi har lige fået bestilt en rejse til Rhodes. Tusind tak.